og velkommen til min video. Hold da op, Laura, kan du lige få skruet af? Laura, hun lige kom hjem fra skole, ikke også? Og så skal så Laura selvfølgelig lige sidde her og spille Roblox. Ikke? Hvad spiller du så i dag? Det ved jeg ikke. Jeg er gået på spillet. Men jeg er på vej ind på det. Adopt me? Ja, det er fordi, jeg skal da tjekke noget ud. Og hvis der er nogen, der har lyst til at spille sammen med Laura på Adopt me eller noget andet, så skal hun... Så skal I kigge efter, hvad hun hedder. Hvad laver? Hvad er det, I skal kigge efter så? Hvad hedder du? Nu så 09.09.10. Så skal I bare se, hvis I går ind og finder Laura på nu så 09.09.10. Så er der godt nok gang i en, det kan jeg love jer. Okay. Du er millionær, eller hvad? Men jeg tror, der er mange flere, der har flere penge end mig. Ja, det er nu. Var det så en god skole dag i dag? Nej. Laura, hun går nemlig i inklusion, fordi hun er måske lidt ordblind, så hun får lidt ekstra hjælp derinde. Så derfor har hun været i skole i dag. Ikke også, Laura? Ja, det er nogen for min egen klasse, skulle jeg også, mor. Nå. Går de også derinde, så? Nej. Det er kun Sean og mig. Nå. Så det er også godt nok komme i skole, end at sidde her hjemme og kugge af. Der er noget, der er mærkeligt. Nå, hvad så? Hvorfor den her update derhjemme? Jeg kan stille godt nu op og tjene penge. Men Laura, hun har bare sådan lidt, når hun er i inklusion i hendes klasse derinde, fordi det er kun drenge, hun er sammen med. Hun ville så gerne have nogle tøser, fordi drenge, de kan godt være lidt nogle... Prutter. Banditter, hva'? Men sådan er drenge jo. Græsset er blevet grønt, han. Ja. Før var det hvide, i går var det hvidt, han. Det er nærmest alt, det var hvidt, han. Og så kom Kong Danmark heldigvis lige. Vi fik noget snevejr. Men jeg tror nu ikke lige, vi får det, som de har lovet os. De der 10 centimeter. Så skal der vist snart til at ske et eller andet, hvis vi skal have det. Hvad, Laura? Hvad? Jeg tror ikke, der skal til at ske et eller andet, hvis vi skal have 10 centimeter sne i dag, som de har lovet. Ja. Jeg synes, det er lidt sløv med det snevejr. Men nu vil vi slå videoen af, og husk nu at abonnere. Vi elsker, når I abonnerer. Vi bliver så glade, hvis I vil abonnere. Ja. Der er hun er YouTube-fan, så... Jeg kan godt ikke se det her. Så abonner nu bare. Vi vil blive så glade. Hej hej. Har du snart spist alt din tyk, kom her? I din maskine? Ja. Nå. Nu får jeg det, fordi du er med, det er så hurtigt. Nå, tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Hej hej. Det er godt.